Hej, jeg er tilbage endnu en gang med en nyanmeldelse. En tranebær-aroma fra Edamp. Jeg er ikke en helt stor fan af tranebær. Jeg tror faktisk, der var en, som Flemming sendte med ekstra en gang, jeg bestilte nogle væsker. Jeg tænkte, at jeg kunne lave en anmeldelse af den. Så jeg lavede 5 ml. 12 mg, 15%. Og den har fået sådan en lidt svag orange farve. Der har jeg først lige lagt mærke til. Jeg synes i går, der var den sgu næsten helt klar, men vi prøver at dufte til aromaen. For at finde noget tranebær. Dufter dejligt frisk. Jeg er lidt spændt på, hvordan den er damp. Eller har sagt, det ved jeg udmærket godt, hvordan den er damp, fordi jeg har lavet den i forgårs. Og da jeg startede med at dampe den, kunne jeg godt smage, at den skulle sødes. Så jeg har faktisk skædet den 6 dråber vanillin. De her krystaller, som jeg har opløst i PG. Jeg har så ikke smagt den efter, jeg har sødet den. Men før jeg sødede den, der var den meget frisk, syrlig. Og ikke den helt store smag. Så lad os høre den her nu. Ja, det er helt klart hjulpet, at den har fået noget vanillin. Dejlig frisk smag. Meget, meget naturlig smag. Ikke den voldsommeste tranebærsmag. Det kan så kun være godt for mig i hvert fald. Så jeg vil nok sige, at hvis man er helt pjattet med tranebær, så skal man nok op i en højere procent. Den dufter heller ikke så kraftigt, som nogen andre gør. Men det synes jeg generelt er for dem her fra Fredam, at dem fra Olegården i hvert fald. At de er meget naturlige, men heller ikke så kraftige. Og det er også derfor, jeg starter altid på 15%. Men helt klart værestamper. Og selv for en som mig, som ikke er så vild med tranebær, så kunne jeg faktisk godt blive ved til den her. Jeg vil prøve den på 5 volt. Meget frisk smag. Jeg får lidt mere smag på 5 volt. Det er med en almindelig 5-10 cartridge, og så med en drip tip. Men jeg tror som sagt, at man sagtens kunne gå op i styrke 20%. Og hvis man er rigtig god vildt med tranebær, så vil man måske prøve 25%. Jeg prøvede faktisk, lige her inden jeg lavede den her video, så faldt jeg en af mine carsmeister, som jeg havde haft mentol i, som trængte til at blive fyldt op, og der fyldte jeg faktisk op med den blanding af den der kraftige mentol og den her lidt friske, svagsyrlige tranebær. Det var faktisk en rigtig god kombination. Jeg synes, det er en rigtig god smag, på trods af, at jeg ikke er så pjættet med tranebær. Men helt klart en bærestamper, ingen tvivl. Sammen med en lille smule mentol, så er det altså bare rigtig god smag.
Jeg tror nok, næste gang jeg skal blande, så vil jeg prøve at blande den 20%. For jeg godt som at der var lidt mere tranebærsmag. Den har den der lidt syrlige fornemmelse, så det kunne være, at den der Monster Hit For You ville være rigtig god til at komme i den her. Den skulle gerne kunne udligne syrlige væsker. Så hvis jeg giver den en karakter, så vil jeg give den 7/10. For det er en hverdagsvæske, men den har ikke så forfærdelig meget smag i sig. Og jeg som sagt kun prøvet den 15%. Så det kan godt være på 20%, at man får en bedre smag. Men dejlig frisk. Fint dam. Giver faktisk et okay halsgræs. Jeg må tænke på, at det kun er 12 milligram. Men det var en tranebær aroma fra Edamp. Det var i fanden gang. Hej.